Vi skal lave elektrolyse af saltsyre for at bevise, hvad det består af. Vi har tændt for strømmen på 8 volt, og alle proportionerne vil søge over mod minus, som bliver til hydrogen, og alle syreionerne vil søge mod plus, som bliver til klor. Jeg har taget reagensglasset op med hydrogen, og man kan bevise det hydrogen ved at tænde en tændstik, og så vil jeg gerne se en lille plap hernede. Når I alle sammen har prøvet at lave det forsøg med at putte saltsyre og alle Det andet reagensglas kan man bevise, at der er klor i ved at lufte til det. Så, eller ved et stykke papir med en streg, med en tusstreg på, fordi det falmer det. Husk lige alle tændstikker klar med vasken. Ja.